Hej alle sammen, og velkommen til en video, hvor jeg viser, hvordan jeg laver en kristal. Det første jeg gør, det er, at jeg tager min børste. Og redder godt ud. Børste det godt. Sådan der. Sådan der. Det næste. Jeg samler det her bag i hovedbunden. Så skal jeg have børsten igen. Hundet for mærke. Samle. Så. Det er meget fladt i dag, så det er nemt. Så lige. Den er for mærke. Og så gør vi lige sådan der. Fordi det er rigtigt. Så jeg laver sådan lidt side hestehale, som man kan kalde det. Så jeg laver sådan en god hestehale, sådan en der sidder sådan der. Så hvad er det? Tester den godt. Toppen skal også med. Så. Du striller den sådan lidt frem og flader den. Striller tilbage. Og så strammer jeg for at mærke. Og så sætter den sådan om på siden. Og så er det, at jeg... Og det her med stik, det er ikke så godt. Så har jeg nummer 2 ud af stik. Strammer den godt ind. Godt ind til huden. Og det er ikke så. Det er ikke så stramt.
så skal den være her omkring for hul. Og så tager vi den i der. Ja. Sådan. Sådan kommer en hestehale til at se ud. Det er lidt slidt delstik, som man siger. Sådan. Sådan. Hej.